Okay, Henning, jeg ved godt, at jeg brugte dig som skjold. Det var måske lidt fejl. Nu gemmer jeg dig lige nede i min mave, så er du i sikkerhed. Det lover jeg. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til verdens bedste fiskespil, hvor vi har været en guldfisk. Og vi har været en delfin. Og jeg håber virkelig på, at vi bliver en haj på et eller andet tidspunkt. Og jeg håber på, at det bliver det her level, for jeg har gættet på det her level. Og play. Jeg er ikke en haj. Der er krokodiller. Ej, der er krokodiller. Okay, væk. Op til mågerne. Ej, den er efter mig, den der. Ej, okay, kan du ikke gå efter noget andet, krokodille? Der er masser af dykkerdennisser, og der er hende, der svømmer der, svømmer sig, og er der også ude på banen. Ui, skal vi lige passe på her. Okay, vi må bare tage mågerne, og så må vi lige holde os væk fra den krokodille der. Bare afstand på den. Væk fra krokodrengen, så længe som overhovedet muligt da. Det er planen. Øj, kan jeg tage svømmerne? Det kan jeg. Sådan der. Så vil vi bare lige tage overfladen her. Vi kan også tage hernede. Dykker Dennis. Sådan der. Svømmer Sara. Alle sammen ned med jer. Tønderne. Okay, nu gælder det bare lige om at blive store nok til at spise den krokodille der. Det er planen. Det er hele planen. Ej, jeg tror snart, jeg er deroppe omkring. Er jeg ikke næsten lige så stor som den nu? Jeg synes, jeg nærmer mig. Okay, den rammer ikke. Sådan er perfekt. Nu må jeg kunne tage den. Det kan jeg ikke. Jeg har prøvet. Det var et sølle forsøg, men nu kan jeg tage den. Og er det en... Ej, jeg troede ellers, det var en 3-stjerne. Det er lang tid, jeg har fået en 3-stjerne. Skal vi se, det er... Der var de gode tider. Vi drømmer stadig om dem. Ej, det var en god episode, da vi stadig fik 3-stjerne. Ej, det er et stykke tid siden, men så kan jeg vælge tønderne der. Snedigt. Ej, kom nu. Ram. Sådan. Jeg ved ikke, om jeg behøver alle tønderne for at blive stor nok. Ej, jeg tror, jeg kan svømme igennem her, kan jeg ikke det, hvis jeg lige... Ej, det kunne ikke. Ja, der var lige en tønde i vejen. Ej, nu... Jeg drukner under tønderne. Det kan jeg ikke lide. Væk med mig. Sådan der. Og så også derovre. Der er også tønder. Kom her. Sådan. Jeg kan stadig ikke spise de store tønder endnu. Bare lige lidt flere af de små her. Up, ned i den sø hernede. Der er et par fisk. Ej, kom nu. Fisk. Ned i mausen. Ej, der. Så fik jeg da lige skubbet Carsten. Nej, Thomas var det. Thomas i vandet der. Blander jeg rundt på dem alle sammen. Jeg har også lavet så mange karakterer efterhånden, synes jeg. Der er så mange navne, jeg holder styr på. I det sidste. Øj, når vi kan tage træerne også. Kom nu. Op og tage træerne. Sådan der. Stadig kun en enkelt stjerne. Og en enkelt var det Thomas? Jeg tror, det er Thomas. Ja, Thomas Daugen kalder vi ham, fordi det er ham med dykkerdansen. Okay, op til flyene her. Nå, så skal vi lige clear det krigsskib her. Haha. Det tager vi da lige en gang mere. Vi tager hele rækken. Skal vi se, om vi får en strike? Nu prøver vi helt for enden af her. Nej, okay, op på den. Sådan der. Ej, jeg har holdt for langt. Nu får vi altså ikke en strike på det. Prøv en gang til. Jeg lander for sent til, at jeg kan få lov til at clear dem alle sammen. Men det går rimelig hurtigt, det her. Det er effektivt. Ej, okay. Det er så ikke effektivt. En gang til. Okay, jeg nærmer mig toplinken. Jeg kommer også til at kunne nakke hele skibet, tror jeg. For der er stadig ret langt op til toplinken. Det var et langsomt slide, det der. Der var ikke så meget fart på. Der var masser af fart på. Det var god. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde. Jeg kan ikke gøre det igen. Altså. Nej, jeg er langsom. Vi er bare ude i vandet. Prøv igen. Åh, den er god. Ej, kom nu mus. Den vil altså ikke, som jeg vil. Sådan der. Øj, hvad nu? Ej, der er mange efter mig. Ej, der er lige ubåde her. Der er mange. Jeg tror aldrig, jeg har set så mange ubåde i mit liv lige nu. Okay, alle fyrer bare missiler efter mig. Hvad er sket der nu? Bare fordi jeg kom til at nakke alle jeres fly. Det var ikke med vilje. Jeg undskylder. Jeg undskylder ikke, jeg løg. Det er jo 100% med vilje. Han springer den der i luften, hva'? Ja. Står jeg og skyder efter jeres egen skib? Hvor kloge føler I jer så? Det bliver outsmartet af en delfin. Jeg tror ikke, de føler sig særlig kloge, hva' så? Okay, man er oppe på 162 meter. Det er altså en stor delfin. Det er en kæmpe delfin. Jeg skal lade være med at hoppe op i de missiler der. Ej, lige væk fra missilerne. Ej, så jeg fik lov til at nakke den der.
Okay, de helt store deroppe kan jeg stadig ikke nakke, dem der er 3A. Vi skal lige have noget mere ubåd i mausen, for at vi kan gå op og tage dem. 171 meter. Kan jeg tage dem nu? Nej, det kan jeg stadig ikke. Jeg skal lade være med at gå efter dem, for jeg mister min meter. Når det er, de der missiler rammer ind i mig. Jo, så kan jeg tage dem. Sådan der. Haps. Så. Nu bliver jeg gennemtæsket af en delfin. Før var jeg bare oppe og snuse til jeres både. Nu nakker jeg rent faktisk. Nej, ikke både. Det er jeres fly, der var oppe på båden. Aha, de forstår, hvad jeg mener. De er i hvert fald bange. 230 meter delfin. Det må være en ny rekord. Guinness, hvor er det, jeg skal skrive ind til jer henne? Det er et stykke kæmpe havpattedyr. Hey, kom, lad mig nu klare den her, og så lad mig få en god score. Jeg føler ikke, at der er nok både dog. Det går lidt langsomt lige nu. Jeg føler, at jeg kunne spise meget hurtigt, hvis de bare gav mig mad, ingen. Kom nu. 167. Sådan, 268. Sådan der. To stjerner. Det er bedre end i og 0. Så helt udmærket. Nej, hvor får jeg marked mange i den der. Kampfly, helikopter, ubåde, krigsskibe og hangarskibe. Det ved jeg ikke. Ned med dem alle sammen i hvert fald. Boom. Så er vi tilbage til den dejlige sang her. Det er Østersangen, som vi så flot har fået kaldt den efterhånden. Den her gang skal jeg så heldigvis ikke. Okay, vi skal bare udenom alle de der landminer. Det tror jeg... Ja. Det var så dem, vi skulle være udenom. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt. Okay. Vi skal bare ikke ramme dem, så ikke for meget fart på. Det tror jeg er planen. Så ikke nogen pludselige bevægelser. Bare tage det stille og roligt. Mit eget tempo. Så klarer vi. Vi når det nok. Okay, så kan jeg spise dem. Sådan der. Haps. Så kan jeg lige clear vandet her. Der tror jeg, jeg gør mange en tjeneste. Boom. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvem der har sat den op. Det kan godt være, at det er nogen, der har sat op for at nakke mig. Så gør jeg nok ikke en tjeneste. Men det kan også være, at jeg redder menneskeliv. Og så gør jeg en tjeneste. Jeg gjorde det dog ikke på nogen specielt god tid. Men jeg føler stadig, det var en tjeneste. Okay, så er der... Der er sådan nogle søheste. De er nice. Dem kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide søheste. Jeg synes, søheste er et dejligt dyr. Jeg er især fascineret af, når søheste føder. Det ser jeg så sådan en søheste fødsel. Jeg har ikke set en søheste fødsel, men på YouTube har jeg set sådan en. Fordi vores biologilærer bad os om at søge på det. Og så, bang, så jeg en søheste fødsel. Og der er bare, altså de... Der bliver poppet så mange søheste ud, I slet ikke fatter det. Det skal I næsten gå ind og se. Den læner sig sådan forover, og så... Altså, så er der bare søheste til verden. Hvad kan jeg spise andet hernede? Det kan jeg ikke. Jeg skal bare vente til, at jeg kan spise søhestene. Okay. Jamen, jeg nøjes med perler. Det tror jeg også er en rigtig sund kost. Sådan der. Og jeg hader synes det her med perlerne. Det er mit hadespise. Det er helt klart de her perler her. Jeg kan ikke lide dem. Jeg kan vitterlig ikke lide dem. Jeg kan godt lide... Nej, jeg kan faktisk ikke lide dem. Jeg skulle til at rose dem, men der er ikke meget rose her. Det er ligesom Fondox Banner. Det gamle der, det er ikke... det er ikke til at rose. Nej, vi skal heller ikke drille Bondox Banner for meget. Jeg tror, jeg har været rigelig efter det i den serie. Noget andet, jeg kan spise her. Jeg vil gerne have nogle flere søheste, så jeg kan få noget mad. Haps, kan jeg spise... jeg kan stadig spise muslingerne dernede, eller østersne. Kan jeg spise fiskene? Den peger mig i en eller anden retning. Jeg kan stadig spise fiskene. Flere søheste. Okay, jeg er 10 cm. Stadig meget, meget lille delfin. Der går og skubber til fisk. Whoop det. Igen, det bliver en dårlig tid der, det kan jeg mærke. Men jeg tror kun, jeg har fået dårlig tid på dem med de østers her. Fordi at jeg hader dem altså. Jeg kan ikke lide. Mig og de her østers er ikke gode venner. Okay, kom nu. Man er lige det sidste. Sådan der. To stjerner dog. Ej, det er faktisk okay. Jeg tror, det er det bedste, jeg har fået på sådan en østers map indtil videre i hvert fald. Okay, vi fortsætter bare direkte mod mål. Så er vi tilbage i krigsterritoriet. Okay, op og tage helikopteren.
Nej, nej, jeg er fanget på skibet. Ned igen. Oj, der er et jetfly der. Ned med det. Og ned med det der. Ej, fik jeg det. Ej, jeg fik skubbet til skibet til gengæld. Det kan ikke lande igen, det kan det ikke. Jeg tror, jeg tog landingsbanen godt og grundigt ud. Nej, jeg blev meget mindre der. Ej, de rammer mig altså rigtig godt. Jeg får størrelse, og så mister jeg det igen lige bagefter. Jeg har også zoomet så langt ud, at jeg slet ikke fatter det. Jeg kan jo ikke koncentrere mig, når det bare er sådan nogle små ting, jeg går og spiser. Okay, vi skal lige have de der krigshelikopter lidt væk fra båden. Ej, der var et fly under vandet. Det er selvfølgelig også uheldigt. Det kan jeg godt se. Der er han jo decideret flået forkert. Sådan der. Ej, hvor må det også være. Overvej lige, hvor skrækslagen det må være at flyve en af de her fly her. Og så, man bare ved, at der bare kommer en kæmpe delfin op. Og bare hapser en. Jeg havde haft mareridt i lang tid efter, hvis jeg var en af de piloter her. Kom nu, det fly der. Og helikopteren. Oj, ned i vandet igen, inden de rammer mig dem der. Okay, jeg tror, det er en meget god idé, det der med at ramme bådene. Så skibene, eller så flyene kommer lidt væk fra dem. Fordi man skal ikke op på båden og stå stille, så er det de helt sikkert rammer mig. Og så er det, jeg bliver mindre, og det kan jeg ikke. Så skal jeg starte forfra med at nakke dem. Det er jo ikke fedt. Okay, jeg er på 50 meter, det går stille og roligt fremad. Men igen, se, jeg fik en der, med jeg blev også ramt, så jeg røg ned på 50 meter igen. Det var lidt nederen. Nu står jeg fanget på skibet, jeg vil ned. Wow. Og det er noget, jeg kan ramme mig. Med sit elendige missil. Øj, det elendige missil er efter mig. Og når jeg ramte båden. Jeg fik den til at skyde på sin egen båd. For rederi. Hvordan har jeg det nu? Kan jeg komme helt derop? Ej, det kan jeg ikke vel. Jo, nej. Jo, jeg fik den. Ej, var der mange skud i luften. Hen og ramte båden. Skyde efter jeres egen båd. Jeg er en kæmpe delfin nu. Jeg er 65 meter. Overvej lige, hvis der var en så lang delfin. Det er flipper på sted videre, det her. Der er også været noget hormonfremmende. Det er helt sikkert. Ej, han er rente. Okay, der må godt komme nogle flere af de her. Det går lidt langsomt med de her små helikopter her. Spawn mig nogle flere af dem. Godbiderne kommer alt for sjældent. Ja. Og nej, ned med dem. Okay, 70 meter delfin. Hvis I synes 60 var skræmmende, eller hvad jeg var på før 50, så er 70 der endnu mere skræmmende. Ej, hold nu, sådan. Nu prøv at se så. Nej, nu er jeg under 70, fordi jeg bliver ramt for meget af de der missiler der. Jeg skal lige stille og roligt. Nu prøver vi lige at tage en lille pause her, hvor vi bare er under vandet. Lige lade et par stykker spawn. Jeg kan ikke tage det stille og roligt, hvem er det, jeg prøver at narre. Lige så snart jeg ser, så vil jeg bare gerne nakke ham. Dem alle sammen vil jeg bare gerne nakke. Ej, jeg ramte missilet der. Okay, 74 meter, det går stadig lidt fremad. Det er 2 skridt frem, 1 tilbage i øjeblikket, men det går fremad, og det er det, man skal huske på. Nu kan jeg nakke skibet. Sådan der. Haps. Rigtig dårlig tid. Rigtig, rigtig dårlig tid, fordi jeg blev ramt så mange gange af de missiler der, men ikke desto mindre er jeg jo faktisk videre. Og det skal vi huske på godt. Okay, så er der Finn Nemo, og der er Dory, og der er alt her, og jeg kan nakke dem alle sammen. Så det er bare lige at finde en god stime her. Kom bare ind i mausen på mig. Ind i maven på mig her. Ej, der er en haj. Det er dog ikke en hvid haj. Det er bare sådan en lille haj. En lille bitte haj. Men jeg kommer til at kunne spise den lige om lidt. Så tager du det bare helt stille og roligt, din lille bitte haj. Kommer jeg efter dig lige om lidt. Sådan der. Okay, jeg kan stadig ikke nakke noget, men den peger mig i en anden retning, når den peger mig heroppe. Der er også... der er... pelikaner. Dem kan vi godt lide. Du er til at kalde dem tukaner. Det er ikke dem. Det er dem med banannæbet. Men pelikaner, dem kan vi godt lide. De er bedre end måger. Jeg tror også, de giver en hel del mere mad.
Ja, ja, det her det er god spise. Jeg rammer ikke lige så mange, som jeg godt kunne tænke mig, men fantastisk spise. Sådan der, så kan vi spise hajerne. Sværfisken også, yep. Sværfisk, hajer, alt lige nu tager vi. Og så skal vi bare op og have de der... Dem her op. Bum, ned med dem. Jetskine, kan I komme ned i mausen? Det var åbenbart ikke nok. Det håbede jeg lige på var nok. Okay, jamen så må vi og vi er på en meget, meget lille størrelse i forhold til, hvad vi skal være. Vi er kun på 4 meter. Eller under 4 meter. Faktisk kun 3,5, og vi skal langt op, kan vi se. Hvad skal jeg spise? Jeg bliver jo ikke rigtig meget større, det her. Nå, sådan der. Så er der store hajer. Okay, der er mange store hajer. Okay, vi bliver lidt i overfladen her, hvor der er de små hajer. Okay. Rolig nu. Der er godt nok fart på, den der cruise skib der. Okay. De små hajer og jetskine. Lige for nu, og så må vi bagefter, så skal vi lige ned og nakke Henning, han er inde i den bil dernede. Og de lidt større hajer her, dem kan vi jo også snart gå efter, kan vi ikke det? Lad os prøve at se her. Ja, vi kan nakke bilerne, og vi kan nakke de store hajer. Sådan. Så gælder det bare om at gå amok. Nu vil vi gerne have 3 stjerner, og det... Kom nu, giv mig op. Please! Ui, Henning bliver massakreret lige nu. Okay, vi skal også lige op til de her op. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det for en sådan flydende ubåd? Kan man kalde det det? Det er lige kaldt det. Jeg ved ikke, om det er det der. Det er det nu. Det er det i min verden i hvert fald. De skal være sådan bare ned. Okay. Der blev jeg som... Der zoomede den lige ud igen. Men eneste gang den zoomer ud, så ved man det. Så er det for real. Så bliver det seriøst. Så bliver det et godt map, hvor der er der lige med, der kommer en masse ting. Okay. Bare lige lidt flere af dem her, og så kan jeg vel snart spise det krydstok der. Ej, kom nu. Mere fart på. Du står i vejen, krydstok. Kan du gå væk? Ej, hvor der mange af dem her. Nej, jeg glæder mig til at kunne spise dem. Okay, 21 meter. Det er ikke nok. Og der er også sådan et piratskib, der sikkert skal ned og spise på et tidspunkt. Der er sådan en skov i hvert fald. Det er så rimelig medtaget ud. Okay, jeg kan spise dem her nu. Kan jeg spise det? Nej, ikke. Ikke nu. Jeg ved da, om det er meningen, at jeg skal spise det. Jeg synes, det ligner det meningen, jeg skal spise det. Der blev jeg meget større. Ja, der er et par stykker af dem hernede. Okay, der kom de helt store krydstogsskib så. Det andet, det var åbenbart bare sådan en mini-jagt. Her er de helt store. Ja, der ødelægger jeg altså lige på folks ferie her. Ja. Er der nogen af jer, der nogensinde har været på et krydstog? Jeg har faktisk aldrig selv været det. Jeg kunne godt tænke mig på et eller andet tidspunkt at komme på et krydstog. Også fordi det virker meget cool, det der med, at man får set sådan så mange byer og sådan noget. Ja, I skal nok ikke være på det krydstog, der er lige her. Det får nok ikke set så mange byer. Det får set indersiden af en 222 meter lang delfin. Lige om lidt i hvert fald, når jeg lige får lov til at spise den. Sådan der. Bum. Der blev det delfinede, men ellers så er der nok ikke så meget interessant at se der. Det kan man selvfølgelig også godt lide. Så kan man lige skrive tilbage til skoleklassen, sende mit postkort der. Jeg har været blevet spist af en delfin. Det kan man simpelthen godt skrive. Det skal da nok give noget respekt i skolegården. Det er jeg ikke i tvivl om. Okay, de skyder allerede efter mig nu. Kan I ramme Henning i stedet for? Henning, tag lige nogle skud for mig her. Henning, du er en guttermand, og jeg ved det. Du tager lige nogle af de skud her. Så kan det være, at jeg lige skåner dig lidt måske. Okay, vi skal bare lige have et par skildpadder. Det er også det ondt, de skyder efter mig nu. Jeg har bare en lille babypingvin på... Nej, ikke. Hvorfor er det, jeg hele tiden kalder den pingvin? Jeg har bare en lille babydelfin på 3 meter. Jeg kan jo harmløse næsten. Og så sender jeg bare missiler ned efter mig. Jeg synes, det er aggressivt. Jeg synes, det er meget voldsomt, faktisk. Jeg kan ikke lide det. Okay, der er mange lidt, missiler. Rigtig mange. Okay, jeg kan spise Henning nu. Okay, Henning, jeg ved godt, jeg brugte dig som skjold. Det var måske lidt fejl. Nu gemmer jeg dig lige nede i min mave. Så er du i sikkerhed. Det lover jeg. Sådan der. Kan jeg spise noget op på det skib her snart? Det kan jeg ikke. Det er bare et fedt skib. Okay, flere gange Henning. Og så gælder det bare om ikke at blive ramt der. Okay. Det var faktisk ret snedigt det. Der kom jeg da lige hjem uden at blive ramt. Okay. Bare lige lidt mere. Okay, jeg skal ikke godt nok til skibet. Jeg skulle kun nok Henning der. 2 stjerner. Ej, hvor vil jeg altså gerne have 3 stjerner. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Om 2 stjerner er også fint nok. Lad os lige tage en bane mere. Okay, 4 minutter. Det,
det er 4 minutter og 40 sekunder. Det er simpelthen det, vi går efter. Det er målet. Det er det, vi skal slå. Og få en god ord. Nej, vi skal igennem ringen her. Det er det, jeg er så dårlig til. Okay. Vi prøver bare lige alt, hvad jeg kan. Jeg er virkelig dårlig til den her bane her. Vi havde en lignende her i starten, jo. Og det betyder, at jeg måske snart kommer på hegn. Det var det samme med guldfesten der med, at vi prøvede den første bane igen og igen-agtigt. Okay. Skal jeg jo hen og spise fisken hver eneste gang? Det skal jeg vel. Jeg troede bare, at jeg kunne lade sådan en masse... bare stå og gemme sig herovre. Og så bare lade være med at spise fisken, så at jeg ikke rigtig mistede noget masse. Men jeg kan se, at det ikke helt virker sådan. Ej, okay, kom nu. Ej, jeg er dårlig til det her. Ej. Kom nu. Ikke igennem den ring af ild der. Sådan. Bare ikke ramme ringen. Jeg skal igennem den. Ej, jeg glæder mig til at spise den ligesom sidst. Jeg hader det her. Det er næsten værre end det med østerste. Okay, det er til gengæld meget tilfredsstillende, når det går godt, men når det så ikke går godt, så er det meget irriterende med. Kan jeg snart komme videre herhen af? Nej, det kan jeg ikke endnu. Hvad, skal jeg have bolden med igennem? Det var det, jeg gjorde før. Nej. Det kan de ikke lide. Nej, okay. Det var ikke... ikke nogen bold igennem. Men det ser ellers mere lækkert ud, når der er lige fundet igennem der. Giv mig nu de fisk der. Okay, hvad var det? Det var 4 minutter og 40 sekunder, vi skal slå. Jeg har allerede brugt 2 minutter, næsten. Jeg må bare stå og lalle igennem den her ring her. Ej. Åh, man kan også bare hoppe over den der. Nej. Jo, han giver mig... Nu giver han mig bare fisk for alt. Kan han give mig fisk? Nå, han giver mig... Han behøver ikke igennem den jo. Jeg snyder systemet. Giv mig lige alle fisk. Nå, jeg kan også... Nu kan jeg tage videre. Åh, jeg skal den anden vej videre. Det lærte vi før. På den hårde måde. Jeg kan stadig ikke spise før. Jo, jeg kan spise hernede. Sådan. Sæler. Det er lidt uheldigt. Ej, der står en masse tilskuer dernede og kigger på. Ej, de får en god eller en dårlig dag. Lidt afhængig af, hvem de holder med. Jeg håber, de holder med mig, selvfølgelig. Okay. Det er fint, at jeg fik spist alt det her nu. Og der er kun gået 2 minutter. 2,5 minutter. Jeg tror, det er godt. Jeg tror faktisk, det er en helt udmærket tid, vi er ude i. Men selvfølgelig, hvis der også er kraken og alt muligt, jeg skal ned og nakke, og der kommer ubåde, og der kommer alt muligt. Så kan det godt være lidt problematisk. Jeg føler faktisk, tiden er okay. Ej, okay, det er den ikke. Der er kun 1,5 minut tilbage, eller sådan noget andet. Ej, det skal gå hurtigt. Okay, jeg tager bare overfladen her. Og der er blå valer. Okay, så er der sikkert også kaskelotvaler og sådan noget. Okay, kan jeg tage helikopteren? Det kan jeg. Flyver fint, du er færdig. Jetjæger Jens, du er også, du er også uheldig her. Det er utroligt, at vi egentlig ikke har givet ham et navn før nu. Okay, lige nu med kaskelotterne her. Jetjæger Jens igen. Ej, kom nu op, op til den. Sådan. Jeg kan stadig ikke nakke eller blåvælerne her. Og der er kun lidt over 1 minut tilbage. Ej, det skal gå hurtigt. Ej, der er kraken. Ej, okay, det bliver ikke en god tid. Jeg føler også, at de sætter sværhedsgraden op. Man skal virkelig anstrenge sig for de 3 stjerner der, hvis man hedder Saki. Og det gør jeg. Det er lidt uheldigt. Oh, skal vi lige runde om den her? Sådan ja, så blev vi større. Jeg kan stadig ikke spise den, men jeg blev større. Okay, blå valer. Kom ned i mausen. Ej, der er også ubåde nu. Ja, det er uheldigt. Jeg kan stadig ikke spise dem der. Ew. Jeg må nu spise dem snart. Ej, der er nogen, der er på retten. Jeg kan stadig ikke spise dem. Kom nu. Øj, ham der kunne jeg snuppe til gengæld. Så kan jeg spise dem. Kraken. Vi har 1,5 minut. Og det er lidt vigtigt, at I lige hopper på indersiden af mig. Hvad kan jeg spise her på overfladen? En del. Øj, der røg hele byen. Okay, jeg skal op til de store fly heroppe. Jeg kan også lige tage de små med på vejen, men de store heroppe er vigtigst. Nej, der når jeg ikke op til. Okay, den der nåede jeg. Jeg når også den anden der. Og den, nej, nåede jeg ikke.
Sådan der. Okay, så kan jeg sikkert spise ubådene nu, kan jeg ikke det? Nej, det kan jeg ikke. Jo. Ej, jeg er ved at forbi de 4 minutter. Ja. Jamen, det bliver ikke en highscore i den her, eller en 3-stjernet i den her. Åh, det er uheldigt. Jeg kan stadig ikke spise dem. Jo, jeg kan. Sådan der. Ned med dem. Ned med ubådene. Åh, oh, okay. Lige pas på alt andet, selvfølgelig. Okay. Haps. Okay, pas på deres skud. Ej, det er også, der er meget, jeg skal holde øje med, synes jeg. Der er et gennem krydstok. Der er krigsskib, så dem kan jeg stadig ikke nakke. Oh, der er så mange af de her skud, synes jeg. Det er svært at undgå dem alle sammen. Bare flere af dem her, sådan der. Hvor stor er jeg? Sådan der, så kan vi nakke dem her. Jeg er 230, jeg er tæt på at være ved målet. Det er okay, jeg håber det bliver 2 stjerner i hvert fald. Det er jeg heller ikke sikker på, det gør. Jeg tror, jeg skal slå 6 minutter, og det ser det ikke ud som om, jeg er lige på vej til. Hey, kom nu. Bare lige give mig noget mere mad her. 250 meter. Kom nu. 258. Jeg tror, jeg skal nok det der krydstok der, men jeg er ikke stor nok. Giv mig nu noget mere mad. Næsten 300 meter. Ej, jeg sætter kæmpe bølger i gang. Det må ikke være sjovt at være der ombord på den båd der. Men jeg kan altså ikke nakke den endnu. Come on. Sådan der, den røg ned. Men kun en enkelt stjerne. Ja. Ja, sådan kan det også gå. Okay, vi mangler ikke så forfærdeligt mange baner. Det er umiddelbart 1 eller 2 episoder mere. Vi lige mangler der. Så det må jeg give mig i kast med igen her næste gang. Kunne du lide den her video, må du meget gerne give den et like. Og vil du gerne se mere, jamen så må du meget gerne give mig besked ved det. Ved at simpelthen give den et like og rino. Ellers så må du have en fortsat rigtig, rigtig god dag. Og have det fremragende, indtil der kommer en ny video. Igen i morgen kl. 6. Og så håber jeg, at vi ses der også. Kan du have det rigtig godt? Farvel.